Vi kan jo virkelig godt lide at involvere vores seere, og ikke mindst vores kerneseere live. Så nu skal vi endnu en gang skype med provinsen, mine damer og herrer. Og live. Er der hul igennem, live? Halløjsovs. Halløjsovs lige frem. Ja, det er comedy. Okay. Men man skal lige tænke lidt over den. Ja, det vil jeg så gøre, live. Hvordan går det? Jamen, jeg har haft en uge, jeg vil betegne som decideret skrækkelig. Nå. Den har været sådan lidt la-la. La-la? La-la-la-la-la. Ja, godt. Jeg tror, vi skynder os at komme videre. Hvad er der sket, Leif? Jamen, jeg er jo endnu en gang blevet offer for min enorme afhængighed af candyfloss. Åh, Gud. Ja, jeg var i Tivoli og gik selvfølgelig målrettet hen og købte 3 store candyfloss, som jeg spiste allerede, inden jeg havde fået min dankortkvittering. Det var hurtigt. Korrekt. Ja. Hvordan har man det, efter man har spist så meget sukker? Perfekt. Ah. Det var nærmest vanvittigt. Det blev vanvittigt. Hvad gjorde du så? Jeg gik en tur i ballongyngerne. Voldsomt. Mm. Og der fik jeg altså meget dårlig mave. Okay. Og hvad gjorde du så? Jamen, jeg måtte desværre have afføring ud over kanten på gyngen. Det var ikke så heldigt, Leif. Nej, særligt ikke, fordi jeg alle 8 gange ramte den samme gynge med en tysk turist under mig. Lad mig høre en gang, Leif. Hvad i alverden siger man til en tysk turist, man har ramt i ansigtet med afføring? Det må de sandelig undskylde. Hvad sagde han til det? Ja, han sagde ikke noget. Han var tysk, og han fattede ikke en skid af det hele. Ah, så det var en lang tur hjem? Hjem? Ja. Jeg havde ikke prøvet dæmonen endnu. Åh, nej. Men der fik jeg altså kvalme. Det kommer ikke bag på mig, Leif. Nej, men det kom bag på mig, man kan have så meget opkast i sig. Særligt efter, der kom så meget fyføj ud af den anden. Ja. Jeg kan også forestille mig, at sådan noget opkast må sprede sig en hel del i så høj en fart, ikke? Jeg kan sige dig så meget, at de er stadig ved at rense taget over på glyptoteket. Hvordan havde du det bagefter, Leif? Helt skrækkeligt. Ah. Så er det tid til at komme hjem? Nej. Nej? Nej, så var det tid til en god bid candyfloss. Okay, tak til dig, Leif.